Hvad er påske? Nu er det påske, og det er vist noget med får, og påskeæg og kyllinger og blomster. Altså, påske er ikke kun noget med æg. Man holder påske, fordi Jesus døde, og så vågnede han op igen. Ja, Jesus var det lille barn, der blev født juleaften, og fik masser af gaver. Det er derfor, vi holder jul. Ja, og da Jesus blev voksen, hjalp han de syge og de fattige i hans land. Han fortalte om det gode i alle mennesker, og om sin far, der hed Gud, og som bor i himlen. Søndag, da Jesus red ind i Jerusalem, blev mange folk så glade, at de lagde palmeblade på hans vej. De kaldte ham deres konge og Guds søn. De råbte Hosianna, Hosianna. Denne dag kaldes Palmesøndag. Ja, næste torsdag spiste han påskemiddag med alle sine venner, de 12 disciple. Det var Jesus' elever. De lærte en masse af ham. Judas, en af Jesus' disciple, havde en ond plan. Han vidste, at folkets leder ville dræbe Jesus, og Judas havde aftalt med dem, at han fik 30 sølvmønter for at sige, hvor Jesus var. Det vidste Jesus, og mens de spiste, sagde han: Der er en af jer, som vil forråde mig inden i aften. Inden de skulle spise den skærtorsdag, vaskede Jesus alle disciplenes fødder, for at vise, at han ikke var for fin til det, selvom han var Guds søn. Den dag hedder skærtorsdag. For skær betyder ren. Judas ledte soldaterne ind i haven, hvor Jesus sad knælende og bad. De greb ham, og han gjorde ikke modstand. Soldaterne havde lavet et kors, som Jesus selv skulle slæbe. De havde lavet en krone af tjørnegrene, som han fik på, fordi han kaldte sig konge. Jesus blev hængt op på det, og der døde han, mens hans venner så på.
Den dag kaldes langfredag. Efter Jesus var død på korset, klædte hans venner ham hen til en særlig gravhule. Hvor de satte en stor sten for åbningen. De satte vagter for. Om søndagen påskedag skete der noget mærkeligt. Da Jesus' venner og mor kom ud til graven, var stenen flyttet, og Jesus var pisset væk. En engel sad i stedet for og fortalte, at Jesus levede. 40 dage efter var Jesus fløjet op i himlen til Gud. Det kaldes Kristi himmelfartsdag. Så er han vist en slags engel, som bor op i himlen sammen med sin far. Måske bliver vi alle engle, når vi dør. Og måske bliver vi til et lille frø, der kommer op om foråret.